Velkommen til Aarhus Business College. Med en EUX Business eller en EUD Business får du en erhvervsuddannelse inden for butik, handel eller kontor. Du går i skole i 1 eller 2 år, alt efter om du ønsker en EUD eller en EUX Business. EUX Business giver dig en gymnasiel uddannelse oveni, som giver dig mulighed for at læse videre. Vi har fag, som du kender, men også nye og spændende fag, som afsætning, IT og virksomhedsøkonomi. Hos os er der mange forskellige måder at lære på. Vi har et tæt samarbejde med erhvervslivet, som byder på virksomhedsbesøg og praktiske opgaver. Studiemiljøet på Aarhus Business College er vigtigt. Vi har fester, fredagscaféer, idrætsdage og stor gallafest. Er du elev på EUX Business, har du også mulighed for at komme ud at rejse, træne dit sprog og få en oplevelse for livet. Når du har afsluttet din EUX Business eller din EUD Business, kommer du i lære. Hvis du har afsluttet en EUX Business, har du mulighed for at læse videre, enten før eller efter din læretid. I den 2-årige elevtid kan du komme i lære i en butik, inden for handel eller på kontor. Du afslutter din elevtid med en fagprøve, og herefter er du udlært. Som butikselev kan du komme i lære, f.eks. i Matas eller i en tøjforretning, hvor du arbejder med salg, kundeservice og visuel markedsføring. Som handelselev arbejder du med salg inden for virksomheder, f.eks. som indkøber i tøjbranchen. Kontorelever kan være alt fra lægesekretær til økonomi- og shippingelever. Fælles for alle elevpladser er, at du skal på skoleophold med jævne mellemrum, hvor du lærer mere om din specifikke branche. Din erhvervsuddannelse inden for butik, kontor eller handel starter med en EUX Business eller en EUD Business fra Aarhus Business College.